Lisbeth Lundqvist, født 25, marts 1944 i Hellerup, er en dansk skuespiller. Hun var elev i et år på ABC Teatret i 1970. Sidenhen var hun engageret på Gladsaxe Teater. Lisbeth Lundqvist var gift med entertaineren Eddie Skolær 1983-90. De fik sammen datteren Marie. Lisbeth Lundqvist blev i 1993 gift med skuespilleren Søren Østergaard.